Connie Hedegaard, du er jo styreleder i den danske tenketanken Concito, og så var du EU's første klimakommissær, og dessuten en av to som utgjorde regjeringen Solbergs ekspertutvalg for grønn konkurransekraft, sammen med Ida Kreutzer i Finans Norge. Og du kjenner jo Norge godt, næringsliv og politikk. Og hvilke råd har du når det gjelder utformingen av krisepakkene som næringslivet trenger i kjølevannet av denne koronakrisen? Jeg tror at rådet til Norge er det samme som til alle mulige europæiske lande. At det der det gælder om, det er at det man gjør ikke går i modstrid med at nå klimamålene. Så noget af det første jeg synes man skal gøre, når man har en paket eller tænker at tage et initiativ, det er at se, hvordan virker det positivt eller negativt i forhold til at nå vores klimamål. Og så synes jeg, at man skal vælge tiltag, som både gavner væksten og jobbene, og også gør noget af det, man alligevel skulle gøre, når det gælder om at nå klimamålene. Med andre ord, at man også tænker i no regrets. Der er ting, som man ved, man skal gøre i alle tilfælde for at nå sine klimamål. Og det er jo kunsten nu at prøve at få det med ind i alle de mange, mange offentlige penge, vi bruger på den grønne genstart, altså på at genstarte og recover vores økonomier. Så det synes jeg virkelig, man skal. Der er jo en kæmpe stor diskussion. Skal man stille vilkår? Skal man stille betingelser? Og jeg kan godt forstå, at hvis man er en sektor, der har det rigtig, rigtig svært. Hvis man er næringsliv, der har det rigtig, rigtig svært. Så kan man jo næsten ikke overkomme os at skulle tænke på grønne betingelser knyttet til de forskellige pakker. Omvendt så mener jeg jo set fra et skattebetalersynspunkt, så er det jo for kortsigtet, hvis man nu giver en masse penge ud, og så bagefter skal til at komme med alle klimakravene. Hvordan kan man så kombinere de to ting? Og det tror jeg, man kan ved, at man kunne gøre det til en betingelse, hvis man skal have penge fra staten til recovery nu, at man som minimum har en plan for, hvordan man efter krisen vil levere sit bidrag til klimaudfordringen. Så man altså laver en faseforskydning. Man kan gøre, man får nogle penge i år 0 og i år 1, og så har man allerede nu planen for år 2, år 3, hvordan vil vi så begynde at håndtere vores klimaudfordringer. Så det er også da ditt svar på hvordan man kan sikre at disse krisetiltakene ikke bidrar til å forsinke energiomstillingen? Jamen det er jo præcis det, der er utfordringen og utfordringen nu. Man kan også komme til at lave sådan et lock-in af den svarte økonomi i stedet for den grønne økonomi. Og det er jo set fra vores allesammens synspunkt som borgere en rigtig, rigtig dårlig idé. Så at tænke det sammen. Jeg er helt opmærksom på, at det er langt lettere at sige end at gøre. Og jeg kan godt forstå, at næringslivet de kan synes, at det kan vi ikke overkomme i den her meget, meget hårde situation. Men det er jo så lige præcis det, man har det politiske niveau til. At prøve at tænke på tværs og indtænke kompleksiteten i de tiltag, man gør. Så tror jeg også, man kan gøre noget af det, som jeg jo kan se, at også Erna Solberg har været ude med, at man kan styrke innovationen, flere ressourcer til Innova og nogle af dem, der skaber strategisk innovation. Og jeg tror også i Norge, man har jo en ret god tradition for offentlige indkøb. Og der tror jeg også, der er noget, hvor det offentlige kunne hjælpe også de små og de mellemstore virksomheder, der skaber noget innovation ved at trække flere grønne produkter hurtigere frem på markedet. Jeg tror, der ligger noget i den indkøbsmuskel, som det offentlige har. Ja, den er stor både i Norge og Danmark. Men hvordan vurderer du EU sine positioner i dette arbejde nå? Altså, jeg tror, en af de nærmeste dage, så får vi en meget stor pakke fra EU udspil. En kæmpe stor recovery package. Så vidt jeg har forstået, så er det omfatte 2% af bruttonationalproduktet i EU. Med andre ord, det er jætte, jætte stort. Og der håber jeg og tror jeg også,
at de kombinerer hensynet til The Green Deal, klimatmålene og også digitalisering, så man altså prøver at bruge denne her vældig, vældig alvorlige krise til at skabe et nyt afsæt for en ny industripolitik i Europa. Så man altså om et år, om to år, så har man brugt denne krise til at lave et stort kvantespring, både på den grønne dagsorden og også når det gælder digitalisering. Og det mener jeg er den intelligente måde at gøre det på. Det er vanskeligt at være politiker i de tiderne her, fordi presset fra næringsinteressen er veldig stort, og kanskje særlig i et oljeland som Norge. Det kræver mye av en politiker. Hvad tænker du om det? Jo, det gør det. Til gengæld kan jeg jo også se, at der er nogle politiske ledere, der i den grad er trådt i karakter under denne her krise. Der er også nogen over vestpå, der ikke rigtig har gjort det, men der er nogen, der i den grad har gjort det, og jo, hvor vi sådan set har set, at hvis man tager lederskabet på sig, så kan man sådan set få befolkningen, for eksempel i de nordiske lande, man kan få folk til mange ting. Man kan få folk til at ændre vaner og adfærd på en måde, som vi for bare kort tid siden havde troet var helt umuligt. Men det kan man godt, når man forklarer folk, at det er urgent, at det haster, og begrunder ordentligt, hvorfor de her tiltag er nødvendige. Så jeg tror, at vi har en oplevelse lige nu, og jeg tror også, at de politiske ledere har en oplevelse lige nu af, at når de tager ansvaret på sig, så kan de faktisk få opbakning fra borgerne, fra vælgerne, også til svære, ganske svære beslutninger. I Norge så tænker man, at det er vanskeligt, fordi man er en oljenation, men det findes jo også andre europæiske land, som står midt oppe i det. Polen har en veldig stor kulindustri, og Tyskland skal omgjøre både sin energiforsyning plus sin bilindustri. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg tror, at denne her krise, den viser, hvad det betyder at være resilient, altså at have robuste samfund, have robuste økonomier. Og den viser også prisen, omkostningen ved at ignorere advarsler fra forskerne. Altså, vi har jo i lang tid hørt, der kunne være risiko for en pandemi. Vi har i lang tid hørt, I skal tage klimatruslen på alvor. Og man har ligesom tænkt, ah ja, nu har vi set, at det er altså, det har en meget høj pris økonomisk og menneskeligt, hvis man ikke reagerer i tide. Og det er ligegyldigt, om man er tysk bilindustri, eller om man er den, der står for den polske kulindustri, eller om man er dem, der skal skabe fremtidens job i hele Europa. Og på en eller anden måde tror jeg, at vi måske på grund af den her krise har fået lidt mere øje for alvoren, og også det der med, at vi kan ikke kun hoppe fra tue til tue med små incremental changes. Altså, vi er indimellem også nødt til at ture tænke lidt mere langsigtet og være lidt mere modige, når det gælder at lægge en retning og holde den, og ikke bare sætte fine mål, men rent faktisk også at omsætte det til praktisk politik. Og jeg tror så også, at det vi ser i den her tid er, at vores politikere og vores erhvervsliv får øjnene op for, hvor meget man er nødt til at arbejde sammen. At man har brug for hinanden. Og der håber jeg også, at der er en lærer, der rækker på den anden side af den krise. Du var lidt grann inde på det, at verden ser anderledes ud. Tror du, man kan forvente varige, hvad skal jeg sige, adfærdsændringer hos både folk og politikere og næringsliv? Det er jo svært at vide, hvor langt det her holder, men jeg tror nu ganske mange af os gør os nogle tanker i disse måneder sådan om vores liv og vores værdier, vores prioriteringer. Jeg tror også, at nogle af os har fået øjnene op for, at vi kan faktisk godt leve uden at flyve og fare rundt hele tiden. Jeg tror, at sådan noget som forretningsrejse, virtuelle møder, som vi har nu her, det er kommet for at blive.
Jeg tror, at vi vil se meget mere fleksibel måde at gå til vores arbejde på. Det er ikke sikkert, at man behøver at sidde på sit kontor 5 dage om ugen. At man kan være koblet op et par dage, og så kan man møde fysisk ind nogle dage. Det kan ændre transportmønstre. Det kan spare i øvrigt også noget CO2 osv. Altså jeg tror, der er en mulighed nu, en anledning til at gentænke plejer. Noget af det, vi slet ikke kunne forestille os, skulle ændres, det har vi pludselig set, at det kan vi ændre, og vi kan faktisk godt leve med det. Hvad gør Danmark i den situation, man er i nu? Det er jo stadigvæk, the jury is still out, tror jeg, fordi vi skal have stadigvæk til gode at se, at der nu kommer virkelig en grøn genstart. Men hvis man lytter til de ledende politikere, inklusive til regeringen og ministeren og statsministeren, så vil man bestræbe sig vældig meget på, sammen med næringslivet, at lave en grøn genstart. Og det er stadigvæk en meget, meget stor prioritet. Det er faktisk sådan, at lige før vi lukkede ned i Danmark, så afleverede 13 forskellige næringslivssektorer deres vejkart til en grøn omstilling, inspireret af det, vi lavede i Norge i sin tid omkring udvalget for grøn konkurrencekraft og alle de vejkart, der blev lavet i Norge. Og det vil sige, at der ligger et meget stort materiale der, som er konsolideret i de enkelte sektorer, som regeringen kan tage fat i nu. Rigtig mange konkrete forslag og idéer. Og det er håbet, at man nu kan bruge det også til at finde exit-strategien i forhold til denne her krise. Og så har vi altså set under krisen i Danmark et meget, meget tæt samarbejde mellem mange partier. Og det er vi jo i hvert fald nogen, der krydser fingre for, at det kan blive ved med at holde. Og jeg tror også, at næringslivet har synes, at de har været i god dialog med det politiske niveau, og der ligger der også noget at bygge på i krisen viderefra. Du leder Europakommissionens arbejde, Mission Board for Adaptation to Climate Change. Og så vidt jeg har skjønt, du følger jo veldig nøye med på også, hva som skjer i EU i de tidene her. Hva tenker du er positivt å ta med seg av det arbeidet EU nå driver på med i forbindelse med grøn omstart? Jamen, jeg tror, at hele det her begreb med resilience, det er sådan et lidt svært ord, tror jeg. Det er det i hvert fald på dansk, jeg tror også, det er på norsk. Resilience, men altså det med at have robuste systemer og være forberedt på at håndtere det uventede, det tror jeg er noget, der kommer langt mere i fokus. Så noget af det, vi gør i den her mission board, det er at prøve også at inspirere til, hvordan kan vi tilpasse samfundet til de klimaforandringer, vi ved kommer? Hvordan kan man bygge noget mere resilience, robusthed ind i måden, vi bygger på, ind i vores vandsystemer, ind i alle mulige ting, man gør ude i en kommune, eller i et vandområde, eller i en stat? Så der er altså noget der, som man kan speede mere op, end jeg tror, man kunne have gjort uden hele coronakrisen. Folk har set, at det ikke bare var sådan noget teoretisk snak, når nogen forskere advarede om, se nu at blive klar til at håndtere den næste store krise. Jeg tror, der vil være meget mere resonans hos befolkningen til nu, se at få gjort det nødvendige, vi med jer. Du var jo veldig mye i Norge i 2016, da du og Ida Kreutzer ledet arbeidet med regjeringens ekspertutvalg for grønn konkurransekraft. Og da sa du på pressekonferansen, da dere la frem dette, da sa du at det var på tide at man tenkte på å gjøre endringene i sitt eget land og ikke kjøpe kvoter, og at det kom til å bli dyrere hvis man venter med en omstilling jo nærmere 2030 man kommer. Og dette er jo nesten 4 år siden, og tenker du at Norge har holdt det nødvendige tempoet i omstillingen? Jeg ved ikke, om der er nogen lande i hele verden, der endnu har det nødvendige tempo. Men jeg har i hvert fald set i Norge, at man godt er klar på, at man også skal omstille i sit eget land. At det ikke er nok at købe sig, offsette sine reduktioner. Man skal også gøre noget derhjemme. Og det tror jeg er vigtigt, og jeg tror også, det er der industripotentialet
jobpotentialet ligger. Det ligger i renovering af bygningsmassen. Det ligger i at udvikle nye, grønne, innovative produkter, som man kan sælge og skabe eksportindtægter ved. Norge har et fint eksempel med for eksempel skibe, grøn skibsfart, bare som et eksempel. Altså, at man kan gennem den grønne omstilling hjemligt, kan man også skabe nogle nye industrielle styrkepositioner. Og det synes jeg, jeg kan se, at det er der mere fokus på i dag, end der var for 5 år siden i Norge, hvor lidt for mange troede, at det nemmeste var at købe sig til kvoter i udlandet. Så du kan se en ændring på de få årene, som har gået siden da? Ja, det synes jeg. Men jeg tror, at Norge fuldstændig ligesom Danmark, fuldstændig ligesom hele verden, er stadigvæk langt fra at være, hvor vi skal være. Altså, der er stadigvæk rigtig mange lande, der er vi dygtige til at formulere målene, men det går først langsomt op for os, hvor gennemgående forandringer, der også skal til i vores transportsektor, i vores jordbrugssektor, i måden vi producerer på, og også i måden vi forbruger på som borgere. Så der tror jeg, selv vi i de nordiske lande, som er ret langt, vi har stadigvæk ret lang vej igen. En ting du var så vidt inne på, man må jo drive med verdiskaping også, når man skal løse problemer, for man må jo få inn penger også, og lage arbeidsplasser. Fra ditt ståsted i Danmark, ser du noen åpenbare industrielle prosjekter og satsinger som politikken nå må støtte opp under? Altså, jeg tror for eksempel nå renovering av bygninger. Og tenke byggematerialer, byggeprocesser langt mere cirkulære. Gå fra den lineære økonomi til den cirkulære økonomi. Jeg tror, der er et enormt potentiale der. Hvis vi var dygtigere til at gøre det sådan fuldstændig systematisk. Jeg mener, at vi alle sammen, Norge har nået et vist stykke på personbiler med elektrificering, men vi skal altså alle sammen igennem en fundamental ændring af vores transportsystemer. Det er sådan et område, hvor Norge har en styrkeposition ved at have været early mover med first mover, men stadigvæk, der mangler stadigvæk meget. Og så tror jeg altså også, at vi mangler noget om hele måden, vi producerer tingene på. Stadigvæk at tænke langt mere energieffektivisering ind i produktionen af vores ting. Når man analyserer, hvor de største og billigste, mest samfundsøkonomiske reduktioner ligger, også i de nordiske lande, så ligger det faktisk rigtig meget i forhold til at have en mere effektiv måde at producere vores forskellige ting på. Så her ligger det mange interessante arbejdspladser og mye grøn vækst, kan jeg høre? Ja, det tror jeg jo, og det er jo selvfølgelig baseret på, at resten af verden også kommer til at efterspørge de her ting. Men der må jeg så sige, at når jeg ser på, hvordan det udvikler sig nu med udbygning af fornybar energi i verden, med stadig større bevidsthed, også i Indien, også i Kina, omkring nødvendigheden af at tilpasse sig klimaforandringerne og beskytte sig mod klimaforandringerne, så tror jeg, at de her markeder vil være vældig, vældig meget større i fremtiden. Og derfor tror jeg, at vi i det nordiske område har en mulighed for virkelig at være nogle af dem, der kan vinde på at være godt forberedt her, og hele tiden have et skarpt fokus på innovation. Aller sidste spørgsmål. Du var så vidt inde på dette med Kina, og hvor tror du Kina og USA går nå, og hvad bliver skæbnen til Paris-aftalen? Det er jo svært at sige, og for så at tage det mest nedslående først måske. Hvis vi ser præsident Trump, så er det jo ikke derfra fra USA, desværre, at man kan forvente en green recovery. Det er i hvert fald ikke fra Washington D.C., at man kan forvente det. Så jeg tror, at svaret på dit spørgsmål, det afhænger temmelig meget af, om præsident Trump bliver genvalgt til november, eller om han ikke gør. Det er jo klart, at der er mange amerikanske byer, der er mange amerikanske delstater, der er rigtig meget af det store amerikanske erhvervsliv, der har forstået klimaudfordringen. Men det er et meget stort problem i forhold til Paris-aftalen, det internationale samarbejde omkring de her ting, at Trump-administrationen simpelthen ikke kærer sig om klima overhovedet til synligheden. Der tror jeg så, det er interessant, at der sker nogle ting i Kina.
Kinas omstilling energimæssigt. De har forstået, at det ikke er en fordel at have sin økonomi til at vokse først, og så ikke interessere sig for forurening. De begynder at prioritere det her på en anderledes måde. Men hvis vi skal have en stærkere verden, der flytter sig på klimaområdet, så har vi også brug for et USA, der vil være med. Og jeg synes jo, hvis der er noget, vi har set i denne her coronakrise, så er det en tendens til, at alle ligesom går tilbage i deres nationalstater og tror, at de kan løse problemet der. Jeg tror, vi kan se nu i genåbningen. Nej, det kan man ikke. Man er afhængig af hinanden. Man er afhængig også af, hvad de andre gør. Og personligt tror jeg, at coronakrisen ville have været langt mindre alvorligt, hvis vi hurtigere havde været dygtigere til at samarbejde og koordinere indsatsen. Og det synes jeg også skal være en lære for, hvordan vi skal håndtere klimakrisen.